Jeg har endelig fået udlevet min fantasi, eller ikke fantasi, min drømme, gjort dem til virkelighed. Det er fandme fedt, i stedet for før i tid, hvor man bare sad isoleret, så kom ud og opleve noget. Det er mega fedt. Hej alle sammen. Det her har været en fantastisk tur, hvor jeg har fået rigtig meget ud af det hele, og jeg har lært en masse om sammenhold, og jeg har lært at komme ud over min egen grænse og comfort zone, så ja, det kan klart anbefales. Jeg har fået ud af turen, det er helt klart fællesskabet. Få nogle nye bekendtskaber og nogle nye venner. Få en fed tur med dykning og prøve nogle nye grænser af. Det har virkelig været sindssygt. Ja. Hallo. بصوا الكاميرا وقول باي. بصوا الكاميرا وقول باي. صور يا ابني صور. Jeg tog egentlig med på den her tur, fordi jeg gerne vil for det første have et dykkercertifikat, men også fordi det var sammen med ligesindede addicts. Og indtil videre har turen været mega fed. Mange oplevelser og også været til NA-møder og været ude og få god mad og egentlig bare de her sociale sammenhænge, som gør, at det er fedt at være clean. Ja. Ja. Fup. Hvad var det? Det var bare, når der er nogen på vej op ad trappen, så lad være med at ligge lige ind under. Ja. Så smadrer den hovedet. Så. Personlig udvikling, fællesskabsudvikling, og ellers bare en rigtig fed tur. Jeg har fået en masse ud af det. Det er gensidigt fællesskab og sammenhold, og det har virkelig været en berigende oplevelse at være med her. Den er øvelse. Det er jo ikke selve udstødningen, det er varmeskjort. Ja, 6 eller 7. Tak til tjenestemænd for en fed tur. Masser af bedring. Masser af gode nye relationer. Det har været fantastisk at være afsted, og jeg har lavet mere på den her uge end på 10 år af mit aktive liv. Stop here. Hello, come. Okay, like this. Okay, Alex here. Okay, come. Come, hello. Jeg hedder Michael, jeg er addict. Det er sådan virkelig op for mig, hvad fællesskabet det kan.
Jeg tror på, at når bare vi er sammen, så kan vi det hele. At det er sådan en sygdom, den vil altid isolere mig og fortælle, at skulle hernede, det er en dårlig idé. Men nu kommer jeg hjem med et dykkercertifikat, og det åbner nogle nye muligheder i mit liv. Det har været en mega fantastisk tur. Gode mennesker, fedt fællesskab og fedt at se kulturforskellen fra Danmark til Egypten. Og så er det en ære at få lov til at være med. Altså, det er Ultra Clean og ædru, det kan gøre. Og det er en ære for mig at kunne komme med og være sammen med de her fede mennesker. Mega fed tur. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Nej, jeg gemmer mig bag ved alt. Det smager heller ikke godt. Jeg har haft en fantastisk tur og oplevet sammenhold, omsorg, bedring, fællesskab, personlig udvikling. Det har været helt genialt. Fantastisk tur. Jeg er Erik, det hedder Nikolaj. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi det var muligt, at jeg kunne komme med på den her tur. Det har været mega fantastisk at opleve fællesskabet og hvor meget så mange forskellige mennesker kan passe på hinanden og hvad skal man sige, få det hele til at fungere. Så har jeg fundet ud af, hvor meget jeg egentlig spænder ben for mig selv ved ting, jeg ikke gider eller har modstand på, hvor at jeg så gør tingene alligevel og får det mega fedt af det. Så det har været en mega god oplevelse. Største gave ved denne her tur, det har været at følge andres personlige udvikling. Som er mega fedt.